Du kender måske begrebet stoisk ro, men faktisk ligger der en hel filosofi bag ved det. Jeg hedder Niels Overgaard, og jeg har skrevet bogen, der hedder Det hele handler ikke om dig. I den bog, der fortæller jeg om den antikke stoiske filosofi og hvordan man kan bruge den til at leve et godt liv i en moderne verden. Det med en 2000 år gammel filosofi, det kan godt lyde en lille smule knastørt, og jeg var ikke selv nogen mønsterstudent i det, der hed oldtidskundskab, da jeg gik i gymnasiet. Men den stoiske filosofi, den er faktisk blevet populær igen, blandt andet i erhvervslivet og i elitesport. Det skyldes, at den indeholder nogle meget konkrete anvisninger til, hvordan man kan leve et bedre liv og faktisk også opnå bedre resultater. Jeg har kogt filosofien ned til 5 principper, som jeg helt kort vil præsentere her. Princip 1. Fokuser på det, du kan kontrollere. Det kan for eksempel betyde, at i stedet for at bekymre dig om, hvad din chef tænker om dig, eller hvordan det kommer til at gå med den præsentation på arbejde næste uge, eller til den eksamen, du skal til, så skal du fokusere på at gøre det arbejde så godt, som du overhovedet kan. Princip 2. Succes er at gøre det rigtige. Det går ud på, at rigtig succes, det handler ikke om, hvor mange penge man har på bankbogen, eller hvordan det ser ud på overfladen. Det handler om, at man gør de rigtige handlinger på den rigtige måde. Princip 3. Hedder selvdisciplin gør dig fri. Vi lever i en verden, hvor vi alle sammen har adgang til mange flere kalorier, end vi har brug for. Og på internettet findes der uendelige mængder underholdning. Derfor har vi faktisk brug for selvdisciplin, hvis vi skal opnå sand frihed. Princip 4. Døden er din ven. Det eneste, vi med sikkerhed kan sige om vores allesammens fremtid, det er, at vi en dag skal dø. Og det kan jo godt lyde lidt morbidt, men i virkeligheden så er det faktisk meget godt at huske på, når man lever sit liv. For ved at huske, at vi er her på lånt tid, så kan man leve bedst muligt det liv, vi har. Princip 5. Det hele handler ikke om dig. Vi mennesker er sociale dyr. Derfor er det dårligt for os selv, når vi er egoistiske og selvoptagede. I stedet skal vi søge at leve for de andre, for at få et godt liv selv. Det var den meget korte introduktion til stoisk filosofi. Tak for, at du så med.